Hey guys, hej alle sammen. I dag skal min ven William, som jeg sagde her i min sidste video, at han var over at spise. Så jeg prøvede lige de her imens, og ja, han har smagt mangoen allerede i forvejen. Han synes, det er... Hvad synes du om den? Den er mega god. Men han har ikke prøvet clustersne endnu, så dem skal han til at prøve. Nurse Gummy Clusters. Jeg synes, de er sindssyge i min opinion. Så de ser faktisk ret gode ud herude fra. De er sådan ret små i det, men altså, De hvor meget koster de egentlig? Jeg tror, det var sådan 26, men der er rimelig mange i. Jeg siger også det værd. Nå, ikke mere at snakke, så lad os bare prøve. Smager meget, hvis det er, du tager en vingummibams, du smelter den, og du så hælder nogle nødder ovenpå, bare sådan helt blandet. Det er stort set også det er. Ja, de er bare gode, dem her. Og jeg har købt noget andet, som mig og han har allerede prøvet en af dem, tror jeg. Men jeg har købt en Bean Boozled Game, som vi skal så prøve. Jeg gider ikke rigtig at have den røde her, fordi at, det er enten jordbær eller Carolina Reaper. Og ja, jeg har fået Carolina Reaperen, og jeg siger dig, det gør ondt op i munden. I think so. Fordi indeni, der er små stykker af Carolina Reaperen. Er der? Mhm. Fuck. Then I'm gonna die. I hate chili. Well, I'm fucked. I'm permanently fucked. Så vi filmer lige en video mere, og så laver vi den. Bro,